sådan står og betragter det her fantastiske værk, så tænker du sikkert over noget, som der er sket for dig inden for de sidste par år, som sådan virkelig er kendetegnende for det sted, du arbejder. Ja, måske. Nej. Hvad kunne det være? At vi har rigtig mange forskellige opgaver. Der kommer hele tiden nogle opgaver til. Jeg synes personligt mine opgaver har flyttet sig meget inden for det selv på år. Og videreuddannelse, det fylder meget for mig lige nu også. Så hvis der skal være noget, der sådan har kendetegnet de sidste par år, så er det temmelig mange nye begyndelser. Og ikke så mange afslutninger. Men det er også godt. Det er rigtig godt. Det er meget udfordrende.